Så har jeg opdateret specialbilskataloget igen, og nu er der legetøj for voksne mænd. Det her, det er et unikum. En ud af tre, den kan komme på hvide plader. Det hele er klar til dig. Det er bare lige at få pladerne bestilt, og så er du ude at køre i det her unikum. Det er for dig, som har råd til at tanke den op, og det er for dig, som har råd til at køre i den. Som sagt, det er for voksne mænd. Det er legetøj, så det vil noget. Jeg ved, den her, den har fragtet en hel familie på telttur, og den er faktisk klar til montering af togtelt. Det kan være, at du måske lige kan snakke med sælgeren omkring det, så kan du måske gøre en god handel der også. Jeg har taget nogle rigtig gode billeder. Vi har også taget billeder af, hvor den har været på liften, så du kan se den under neden. Vi ses inde på kataloget. Det her, det er for voksne mænd. Hej hej.